Yes. Så har vi fundet et rigtig godt sted at lige få testet skild. Buskrydderen. Der er en ordentlig tørnekrat. Vi tester med 4 ampere Keep Cool batteri. Der medfølger en rigtig god, solid bæresele. Den klikker vi lige på, og så tester vi. Det er altså godkendt. God fornøjelse.